bliver jeg klar. Hej lidt. Nej. Vi starter med Katrine. Ja. Det gør vi sgu. Ja. Med hendes lille salsa. Ja, det var en lille aften. Ja. Også alle sammen. Katrine har drukket mange tequila shots. Hvorefter hun så vælger at lave et lille privatshow foran os alle sammen, så faktisk var det slet ikke privat. Men på nærmest skød. Ja. Hvor hun tjekkede til Jørgensund med total stoneface. Ja. Det var nok det vildeste af det. Jeg har aldrig set en, der på bredt røven så meget, så sidder sådan der samtidig. Så endte det så ud i en hæftig omgang. Snæv. Og det var altså ikke, det var sådan her. Ja. Så var show for os alle sammen. Ja. Hvor mange sad vi? Jeg tror næsten, vi sad helt gruppen. Ja, det gjorde vi. Ja. Og så var der Anders med solobrænderne. Ja. I Kongo. Ja. Så jeg synes, at det var hyggeligt at sidde og drikke lidt øl. Ja, bare lidt øl. Inden aftensmaden, Ja. der var han skiløstig. Det var altså også en god brænder. Ej, det var sjovt. Ej, det var fucking sjovt. Og Og vi kendte slet ikke hinanden jo, så vi tænkte bare... Loco! Hvem var det? Line. Ja. Ædru. Slå hul i hovedet. Ja. Direkte ind i et tag. Ædru. Passer. Og det var ikke så godt. Nej, det var det ikke. Og hun var sådan... Hun var meget forvirret bagefter. Hun forstod det ikke rigtigt. Nej. Så lige pludselig så hun så... Det var rigtig sjovt. Ja. Det var sjovt indtil der var blod. Ja. Så er det ikke så sjovt. Så skulle vi ringe til kæresten, og så skulle vi ikke. Ja. Og så skulle vi ikke. Det var meget vigtigt, at vi ikke gjorde det. Ikke ringe til min kæreste. Eller? Ja. Ring til ham. Nej, lad være med at ringe til ham. Ja. Vi skal ikke ringe til ham. Okay. Og så ringte vi ikke til ham. Og hvem var den sidste? Det er Clara. Hun har vist... Clara, lille mus. Men hun var i hvert fald på Gugumaya. Det var hun i stor stil. Og så mødte hun jo ham her, den frække englænder, som kender Harry Potter. Yes. Ja, vigtig detalje. Det er vigtigt. Det er det. De hyggede sig et lille sted. Ja. Ikke så diskret, som man troede det måske var. Ligesom... Det er bare nok der. Lidt. Og så lige pludselig så kom der sgu lige nogen og... Og så stoppede festen der. Ja, og så måtte man skulle betale en bøde. Forklare. Man må altså ikke have sex eller hæftig kysseri offentligt. Det må man ikke. Det må man ikke. Og hvad hedder det? Det kan du ikke huske. Men det, der betalte i hvert fald en bøde. Og det var ham, der betalte for Clara. Og det var lidt flot af til en. noget. Du skulle lidt af en... Ja. Nærrør er man nok mere. Men han er lidt en gentleman. Ja, han er